Der er en tendens nu, det kan jeg se meget, meget stærkt ud i Europa. Jeg er præsident for det europæiske finansforbund med 1,5 million medlemmer. Meget, meget kraftig tendens til, at det i overvejende grad er kvinderne, der vælger at arbejde på distancen. Så vi risikerer faktisk at blive sat måske 10-20 år tilbage i at skabe ligestilling, lige karrieremuligheder i finanssektoren, hvis ikke vi er opmærksom på, hvad det er, der sker her. Jeg tager nogle flere spørgsmål nu. Der er dig i den hvide trøje dernede, ja. Tak. Jeg hedder Sofie, jeg kommer fra Københavns Universitet. Jeg er i bankerne. Hvordan håndterer I det? Hvordan forhindrer I, at det ikke er de mænd, som i højere grad bliver på arbejdspladsen, der får flere forfremmelser, og ikke kvinderne, der bliver hjemme, måske yder cirka det samme? Jeg er lidt fortrøstningsfuld i retning af, når jeg ser på de unge mænd, hvor meget de tager barsel. Og jeg er kommet til at få skade på et tidspunkt. Jeg håber ikke, der er nogen, der bruger det mod mig. Vi har en eller anden udviklingsafdeling. Og jeg kunne ikke forstå, at der var så mange på barsel, for det var ene stort set mænd, der var i den pågældende arbejde. Og så var der en, der kom ind og belærte mig om, altså det har virkelig rykket sig. Og der er også mange mænd, der arbejder hjemme, men jeg tror, der, nu har jeg ikke mål, jeg har nemlig ikke målinger på det, men jeg vil gætte på, at der er mange, der har småbørn, hvor det så er en bias i forhold til, det kvinden, der er derhjemme og arbejder og får ordnet vasken, når nogen indkøber sådan nogle ting, og henter børn lidt tidligere, sparer nogle benzinudgifter osv. Det er en udfordring, og jeg har faktisk ikke her nu svaret på, om det får en negativ indvirkning på karrieremulighederne efterfølgende. Jeg håber det ikke, og jeg synes, vi skal være meget opmærksom på, det er et meget relevant spørgsmål, du stiller der. Carsten? Jeg er måske knap så fortrøstningsfuld som Anders her, for jeg tror faktisk, det er en rigtig, rigtig svær udfordring, det her med diversiteten. Og der er rigtig mange ting, vi skal gøre, hvis vi skal i mål med det. Og jeg vil godt lige komme tilbage til det her med den hybride arbejdsmodel, men for nu at svare på de spørgsmål, altså vi har nedsat et rådgivnings organ i Danske Bank. Vi har et Diversity and Inclusion Council, som inkluderer ledere på tværs af banken. Vi har konkrete målsætninger for, hvor mange kvinder vi gerne vil have på de forskellige ledelsesniveauer, som også er blevet meldt ud. Vi kører bias-træning, så det er sådan en lang vifte af konkrete initiativer, der er nødvendige for, at vi kommer i mål med det her, for det går langsomt, og det er en kulturel udfordring, som vi har. Og jeg kunne enormt godt tænke mig at vende den her fleksibilitet til noget positivt, og så sige, hvad nu hvis vi kunne bruge det her med den hybride arbejdsmodel til at gøre det lidt nemmere for småbørnsfamilier rent faktisk at have noget fleksibilitet, så man kan finde ud af, hvornår er det mig, der arbejder hjemmefra, så man kan aflevere og er fri for at skulle bruge 45 minutter på at transportere sig ind til København osv. Altså, så jeg håber, at den model også kan være med til at skabe og løfte diversiteten og mangfoldigheden, både for vores mandlige og vores kvindelige medarbejdere. Mm. Men det handler meget om, at vi er nødt til at have en samtale om, hvordan ser vi de ansatte, der er på distancen? Fordi det er jo det, vi ikke er vant til. Vi er ikke vant til at se dem, så de spændende projekter går nemt til dem, som vi kan se. Lønforhøjelserne går til dem, vi kan se. Udnævnelserne går til dem, som vi er tæt på. Så derfor risikerer vi, at der kommer en skævhed her.